Hej sammen og velkommen til. I dag skal jeg lave let's play af Hearthstone. Man kan ikke helt lave en let's play af det, fordi spillet bliver aldrig færdigt. Men i ranked, jeg skal bruge kills for days. Jeg har kun et win med ham. Jeg laver en let's play, hvor jeg kommer helt op til 500 wins. Det bliver en lang let's play. Men det gør jeg altså. Og jeg har Rasmus S. med i hver video let's playen. Ja. Så det skal nok blive sjovt. Ja. Men der kommer ikke til at være nogen af den her let's play i næste uge. Og det er garanteret. Ja, det er det. På grund af, at der skal jeg på sommerferie. Nå, jeg forresten håber, I har en god sommerferie her den første dag. For det første så er det ikke den første dag, for den så er det ikke sikkert, at den bliver lagt op. Men, altså med det samme. Ja, okay, men stadigvæk. Jeg håber, I har det en god sommerferie, og hvis det ikke er sommerferie igen, så kan jeg bare glæde jer til, det bliver igen. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Ja. Og jeg sidder lige og spiller en ranked match. Det gør jeg. Jeg havde tænkt, hvis vi startede en ranked match på samme tid, så kom vi op mod hinanden. Det var rimelig svært. Nej. Prøv at stænge derpå. Yes! Nej! Kom nu, please, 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 se det min tur. Yes! Oh my god. Det her, det er Genji svært. Det går mega det godt for mig sikkert. Det går faktisk okay godt for mig lige nu. Så det er lige kommet i gang. Så. Den person, jeg er imod, har en rimelig god start. Jeg har sådan bedre lige nu. Fordi personen har 0 minions. Nå, jeg prøvede noget mega dumt i går, da jeg spillede. Det var mega dumt, sjovt. Oh my god. Niklas, vil du høre, hvad det er? Mm-hmm. Jeg kan nemlig ikke huske, om jeg allerede har fortalt det. Men det var der, jeg spillede mod en russer, ikke? Og så havde han rundt. Og så havde jeg brugt en spell på den, så den kun havde et liv tilbage. Og så tog han så en spell. Det var sådan, at den er blevet spillet og taunt igen. Men på grund af, at den jo ikke var blevet skadet, og det var en magi, så fik den ikke magi tilbage, og den havde været taunt i forvejen. Der brugte Porte og altså helt vildt. Ja, på et. Ja. Det må du undskylde. Var det bedre? Hvad med den der ting? Jeg har aldrig lagt mig. Åh, jeg kan have den! Pepito. Tazbingo! Yes! Er der ingen, der tager den? Er der ingen, der tager den? Er der ingen, der tager den? Attacken! Oh my god. The symphony of terror begins. Jeg vender bare på hans skade først. Jeg er ikke den bedste til. Nej, det gjorde han bare ikke!
får Doomhammer. Jeg tror, jeg taber den her. Oh my god, you're dead. Yes, we got knocked in voodoo, man. Please see your combi level. Yes! Please give me legendary, please. Okay. Okay, kom så. Nu åbner jeg. Er du klar, Niklas? Åbner du en pack? Yes, jeg fik en rare. Rare? Boom! Og jeg fik ikke noget. Ready for action! Action med billen. Okay, hvad? Skal man gå ind på play, og så skal man gå ind på hvad? Pliske man rundt. Så kan jeg den. Nej, den er frosset. 4-8. Hvis jeg bruger armor, så kan han ikke give damage med min beskyttelse. Den ene nok er sikkert det monster der. Eller går han bare straight face. Nej, han vinder! Der tabte... Man skal gå ind i play, så skal man gå ind i... Så skal man bare trykke på ranked, og så skal man vælge sin mand, og så skal man trykke start. Ja, det har jeg gjort. Det er allerede. Hvad skal du? Undoing. Okay. Så ved jeg ikke lige, hvor god min start er. Det er nok en dum idé, men ellers så rundt bare helt ind i dækket, og så finder jeg den aldrig, når jeg har brug for den. Så den er god at have lige, når man har fire. Hvad ved du mig? Vent lidt, jeg kommer lige om lidt. Nice baggrund. Kortet, bag på kortet. Gør det nu bare, mand. Job's done. Please ikke sige, at han har en af det har en 100p. Det har han så ikke. Are you my master? Please gå sådan der. Oh my god. This way. Og det her, der var dyrt tør. Bare nak den der. Bare nak den. Og så brug din hele ting igen.
What is real? Og så bruger han. Nå, nej, det kunne han ikke. For fuck's sake. Det var måske lidt spild, men det var det. Den kan nakke den, og så kan den gøre sådan der. Eller så gør han bare sådan der. Drink the power. Wow. Hvordan kan det være, at jeg er den dårligste til det her spil på hele planeten? Det kan jeg da se, jeg. Jeg taber til alle de dårlige. Det er bare helt har dårligt dæk. Oh my god, lad nu være, mand. Trust me. Jeg har ikke et særligt dårligt dæk. Han har synes bare de perfekte kort, mand. Hvordan får man et godt et? Man skal bare have nogle gode kort. Du har næsten kun basic kort. Jeg skal bruge den der, eller den der, så tror jeg bare den her. Please, jeg skal lave et meget bedre deck til Warrior. Tortola, oh my god! Lad nu være med her, lidt af syge ting. Ej, han går bare fej. Han kan nok mig, hvis jeg ikke får armor og nok nogen af dem. The symphony of terror begins. Oh, it rises! Skriv 8, 9, 10, 11, 12, 13. Han kan nok mig. Jeg er så dum i dag. Jeg tænker, at alle de her videoer bliver sådan 20 minutter lange. Ja, ja. Men vi laver bare to lige efter hinanden. Jeg tror, det her det bliver sidste game for the day. Jeg er bare en lige efter. Hvor mange wins har vi? Det ved jeg ikke. Ikke så mange overhovedet. Job's done. Jeg har kun spells til en og to. Jeg bliver ved med at få den der, jeg bruger den aldrig. Bare brug den der sådan, jeg har 0 liv. Eller 30 liv, ikke 0 liv. Nul armor, du er det, jeg mente. Yep. Og så bliver vi bare videre. Okay. Jeg har en idé. Jeg skal begynde at bruge Hunter. Okay. Fordi ham synes jeg er ret god. Det var ham, jeg spillede mest med før. Hvor mange wins har du med ham? Det er i hvert fald ham, jeg har i højst level. Og jeg har et win med ham, og de andre der kan ikke engang se, hvor mange wins jeg har.
den ene sted. Jeg har du win med. Er det kun et win? Jeg var ikke god med ham, og nu er jeg bare blevet. Og så meget har jeg altså heller ikke spillet. Get behind me. Den. Hvor jeg starter egentlig med en ret god hånd. Jeg tror, jeg kører lige nu. Jeg holder faktisk fødselsdag på søndag. I morgen faktisk. Og jeg lægger bare videoen op i dag. Yes, man! Ha! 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 Han er dum! Ha! Han brugte en 2 damage. Hvad er det der? Den skal blive. Den her judge. Are you my master? This way. Not a valid target. Oh, it's quick. Nej, det kendte den jo ikke. den kan også være nede på 4. Den kan godt dø, hvis den har sådan en charge der. I've got a huge gun! I've got a huge gun! I've got a huge gun! Dø! Har ikke et eller andet, der lige kan give 2 liv eller sådan noget. Please sige for ham der Knighten. Please sige for ham der Knighten. Please sige for ham der Knighten. Knight. Well played. Lol, perfect timing, man. Perfect timing. Siphon. This way. Do I dare?
vil jeg gøre. Ha, ha, ha. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Det var det for den video. Husk at like, kommentere og subscribe. Det vil hjælpe rigtig meget. Og peace. Farvel.